alverden Tønder blev dansk, når over 3/4 af borgerne faktisk stemte tysk til genforeningsvalget? Her er Sønderjysk for begyndere. Flemming, hvad ved du om Tønder? Ikke så meget. Jeg ved, at Tønderfestivalen jo selvfølgelig ligger hernede. Og så ved jeg, at vores store danske designer, Wiener, kommer herfra. Ja, det er rigtigt. Vidste du, at Tønder faktisk var tæt på at blive tysk? 3/4 af borgerne, de stemte faktisk tysk til genforeningsvalget. Men hvorfor er Tønder så dansk? Jamen, man valgte at ignorere det. De ville gerne have været tysk. Og hvad havde det så betydet? Jamen, så havde vores store danske designer, Wiener, jo været en stor tysk designer i stedet for. Det er rigtigt. Og den berømte, smukke Tøndermars havde været en del af Tyskland. Tyskland? Ja. Mm. Det var godt, det blev dansk. Det er nok gået op for de fleste af 2020 af 100-året for genforeningen, hvor Sønderjylland stemte sig tilbage til Danmark. Men hvad betyder det egentlig i dag? Jeg har hørt om alle traditionerne, det sønderjyske kagebord, kniblinger og underlige egnsretter. Men der må da være mere end det. Jeg ved, der findes 2 kulturer i Sønderjylland. En dansk og en tysk. Men jeg kender ingenting til den tyske. Er de bare ligesom os, eller er de i virkeligheden helt anderledes? Det vil jeg prøve at finde ud af. Jeg har fået forfatteren og historikeren Tom Buk-Swienty til at hjælpe mig. Sammen vil vi køre rundt i Sønderjylland i vores helt særlige genforeningsbil, som Tom godt nok er lidt skeptisk overfor. Så skal vi på tur, mand. Det bliver spændende. Tom, hvad skal vi i dag? Men i dag der skal vi opleve, hvordan Sønderjylland har sin helt egen kultur. Vi skal ud og se en sportsgren, som du garanteret aldrig har hørt om før, som man ikke kender i det øvrige Danmark, og som også viser, hvordan Sønderjylland er præget af det tyske. Altså en helt særlig sportsgren. En helt særlig sportsgren. Og ved du hvad? Vi skal faktisk være med. Er det rigtigt? Ja. Hold da op. Det er et stort sted. Og med mange spillere. Jeg ved ikke. Der er både mænd og kvinder her, så må det ikke. Det er 2 hold. Goddag. Er I de 2 nye mand? Ja. Ja, det er I. Goddag. Hej, Tom. Hej. Helt seriøst, ikke? Jeg har aldrig set eller hørt om Faustball før. Det er lignende volleyball, og så alligevel ikke. Det er en håndboldbane, bare 5 meter lang i hver en. Og så kommer der rigtig mange ekstra regler, som jeg tror, vi tager lidt efterhånden. Hvor kommer Faustball fra? Jamen, det er en tysk sport, men den er blevet så udbredt, at man også spiller i New Zealand og Australien og USA og så videre nu. Det er faktisk noget, og ældre her kan spille. Så lad os få fat på en ældre her, ikke? Nemlig. Den fik jeg. Og så prøver vi igen. Og den var god, Tom. Der vi godt komme op. Nemlig. Og house knytnæve. Faustball betyder knytnævebold. Der er 5 spillere på hvert hold. Man må kun slå til bolden med lukket hånd eller underarmen. Bolden må røre jorden 1 gang, inden den skal spilles videre. Der spilles til 11 i hvert sæt. Og house knytnæve. Ja. Yes. Og den fik vi. Se det. Og så rolle arm. Undtids rolle. Det er fuld. Det er fint. Ja. Ej. De tricks har vi ikke set over landsholdet. Så findes der et landshold, et dansk landshold i Faustball? Ja, og der findes ikke kun ét. Der findes et kvindehold og et herrehold, og det er vi jo rigtig stolte af. Fordi vi alle er fra det tyske mindretal. Og det kan man godt sige, et tysk mindretalsborg, hvorfor vil de stille op for et dansk landshold? Men jeg synes jo, vi er kommet så langt, at vi er både og ikke enten alle længere. Vi er også en del af Danmark. Vi kan også gå ud og synge, det er et yndigt land, uden at det er et problem. Undskyld, ja. Ja, ikke? Det er roligt, han til fuld. Se, ingen panik, så kommer det. Jeg bliver nødt til at gå, folks. Flemming, nu spiller vi bare selv. Det er Flemming. Det kan du savt. Skal vi ikke tage en pause? Kan du holde du med? Nej, prøv at mærke. Flemming, det her, det var jo faustball. Men vi kan jo mange andre ting i tysk mindretal. Det kan jeg ikke. Vi skal prøve at se en anden idrætsgren, som vi faktisk gør er rigtig gode i. Altså mere idræt? Mere idræt.
I 1955 var der så store spændinger i grænselandet, at man forbød at lave optællinger om folks nationale tilhørsforhold. I dag anslår man, at mellem 15.000 til 18.000 mennesker tilhører det tyske mindretal i Sønderjylland. Det svarer cirka til 7% af befolkningen i området. Hvordan er det at leve et tysk liv i Danmark, hvor alle er så ens? Det håber jeg at blive lidt klogere på i Haderslev. Goddag, goddag. Goddag. Haro. Hej, Haro. Hej. Paul. Hej, Paul. Hej. Hvorfor er der 2 roklubber her i Haderslev? Jeg er jo medlem af Deutsche Ruderverein Haderslev, og det er jo den tyske roklub, det er tyske mindretalsroklub. Og den er der jo, fordi vi siden 1920 har haft et tysk mindretal i Sønderjylland. Og den danske roklub, den startede jo i 19, men danskere og tyskere kunne ikke snakke sammen. Vi var jo mere eller mindre besat af de tyske, så vi ville gerne have en klub selv. Derfor så blev den startet. Vi har en hel del fælles arrangementer, og vi ror sammen på en meget traditionel himmelfartstur for eksempel. Ikke? Men vi har også vores egne traditioner og vores egne medlemmer, og det vil vi gerne holde fast i. Kan I prøve at indkredse, hvilke forskelle der er? Altså, vi taler jo tysk i vores roklub og bruger tyske kommandoer. Og det er en del af traditionen, og en vigtig del af det her, at være mindretal er en del af vores identitet. Det er også en anden mentalitet. De er lidt mere strikse, som de er over os. På dansk, der siger det så, hvis man skal holde op med ro, så hedder det velroet. Altså, det er jo ikke rigtig en kommando, ikke? Det er jo, på tysk hedder det Ruder Halt. Prøv at sige det, som man vil sige det. Ruder Halt. Prøv at sige det, som I vil sige det. Velroet. Ja. Og så det er mere venligt. Det. Nu stopper du med ro. Ja, og det siger, det gjorde du godt. Men der er jo en grund til, at der er en kommando. Kan I fortælle om nogle af de spændinger, der har været tilbage i tiden mellem roklubberne og i det hele taget her? Ja. I slutningen af krigen brændte den tyske roklub lige pludselig. Og om det havde været nogle ekstremister eller sabotage, ved vi ikke. Men dagen efter, at den tyske roklub blev brændt, der brændte den danske mærkeligt også. Kunne man i dag ikke sige, at man jo egentlig bare kunne slå den sammen til en roklub? Altså, man har snakket om det, men det er hovedsageligt de ældre. Det siger, at vi skal ikke slå dem sammen. Vi skal have en tysk, og vi skal have en dansk roklub. Jeg synes ikke, det vil være en god idé. Hvis klubberne bliver lagt sammen, så vil der ikke gå ret lang tid, ikke, før det fælles sprog, det vil være dansk. Og så mister vi selvfølgelig en helt central del af vores identitet, nemlig det tyske sprog og vores traditioner. Og det har vi ikke lyst til. Der findes en anden forening i Danmark, okay, der dyrker det. Jeg er spændt på at se, hvad det er. Nej. Det er simpelthen rønret, hedder det. En atletikform, som også dyrkes i det tyske mindretals idrætsforeninger. Hvad hedder det, siger du? Rønret. Rønret. Hvad betyder det? Jamen, ret betyder jul. Ja. Og Røn, det er et bjerg i Tyskland. Ja. Okay. Der hedder Røn. Og man med at holde fingrene inde? Ja, helt sikkert. Ude af væk helt sikkert. Ja. Og det kræver noget spænding i kroppen. Ja. De starter faktisk i en meget ung alder med at lave nogle, som jeg synes, meget voldsomme øvelser. Det er jo simpelthen så flot. Hej. Hej. Hej, jeg hedder Flemming. Jeg hedder Jessica. Det er jo nærmest sådan noget stuntgymnastik, det der. Ja, eller det virker det jo til, når man ikke kender det. Men hvor god er du? God nok til at komme med til VM. Og hvordan gik det? Det gik faktisk mega dårligt. Er det rigtigt? Ja. Prøv lige at fortælle os om det. Jeg var så nervøs. Altså, jeg rystede helt, da jeg var i hjulet, så det gik virkelig dårligt. Hvis jeg nu har lyst til at prøve en tur rundt bare, ja. Er der så et hjul, der passer mig? Ja, vi har taget vores største hjul med. Det er også virkelig godt i dag. Det er fantastisk godt. Så siger du, det er alt derude, ikke? Jo, lad os søge. Haro, hvor er det, vi står henne? Vi står her på toppen af Knisberg, som er det højeste punkt i Sønderjylland, og som er et vigtigt sted, rigtig vigtigt sted for det tyske mindretal. Hvert år i juni samles 3.000-4.000 mennesker fra det tyske mindretal i Danmark her på Knivsbjerg. Nu om dage er det en festlig begivenhed for hele familien med musik, underholdning og sport.
Da stedet blev købt i 1884, var Sønderjylland blevet tysk og blev brugt som et nationalt symbol for kejserrigets sejr. Der fik man bygget et kæmpe tårn heroppe på bakken med en stor Bismarck-statue, sådan en Bismarck-tårn i 45 meters højde. Det stod så heroppe på toppen. Men jeg kan ikke se noget tårn her. Nej, det blev sprængt i 1945 efter 2. verdenskrig af nogle danskere, der syntes, at de ikke kunne leve med det her symbol på tyskheden. Og jeg tror måske, det har været en fordel, at det ikke var der i tiden umiddelbart efter krigen. Det ville sikkert kun have ført til konflikt, men i dag er det selvfølgelig ærgerligt, at vi ikke har. Det ville jo have været den første klasses turistattraktion, ikke, vi havde her. Ja. Til gengæld har jeg jo så bygget noget andet. Der står noget, jeg ikke helt forstår. Der står Jungs. Jungs hold fast, og det er så i et lille monument, der blev bygget af de gamle granitsten fra det her kæmpe tårn. Og så har man brugt det her slogan, som er et gammelt slogan på plattysk, og som betyder drenge hold ved. At man ærligt bekender sig til det her med at være en del af det tyske mindretal. At man også har lov til i dag at være lidt stolt af det. Hvordan ser I på genforeningsåret? Når vi taler om det, der foregik, så taler vi egentlig om Slesvigs deling. Vi fik 2 forskellige dele, Nordslesvig, Sydslesvig, med hver sit mindretal. Og det understreger man faktisk ved at tale om Slesvigs deling, og ikke genforening. Jeg har jo sådan set billeder af, når det danske mindretal syd for grænsen, når de markerer nogle begivenheder, så ser man dem sådan gå igennem gader med store flag, og der er, skal vi sige, meget nationalistisk svung omkring det. Kunne man forestille sig noget lignende i Haderslev, altså at de gik igennem byen med tysk flag? Nej, det kunne man ikke. Altså, det er slet ikke den måde, vi, eller for den til skyld, man i Tyskland bruger det tyske flag på. Altså, vi hejser jo gerne det tyske flag, når vi for eksempel har gæster i Åben Rå i vores Haus Nordschleswig, som er det officielle centrum for mindretal, men altid sammen med Dannebrog og så vores eget flag. Men hånden på hjertet, kunne du godt drømme om et samlet Slesvig? Altså, der er ikke nogen, der er interesseret i at flytte grænsen. Grænsen ligger fast, som den er, men vi er selvfølgelig interesseret i, at grænsen ikke skal være en barriere, ikke en hindring, at der er så meget samarbejde i Slesvig, i det grænsenære område som muligt. Jeg lægger lige min briller. Ja, op med foden her ind i. Hvor er det sindssygt. Så, den passer. Hele tiden, du skal stå... Skal jeg stå sådan der? Ja, og nu skal du komme her op til den. Nu slipper du den. Jeg slipper den. Du slipper den. Og nu pas på den. Begge hånden. Hop. Du skal trykke ned. Tryk. Det er sindssygt. Og nu skal du slippe den. Ja, og så skal vi ikke dreje den anden vej. Ja. Nu kommer nummer 2. Der kommer ikke mere nummer 2. Jeg skal ikke have flere ture. Det var vildt, mand. Nej, jeg tror lige, jeg bliver nødt til at få en krammer. Måske jeg kommer forbi en anden dag. Ja. Langt ude i fremtiden. Og er det et godt stykke arbejde, det der? Var det er meget fint, at de var her. Hvor er det egentlig, vi er henne lige nu? Vi er i det tyske mindretals mindested, hvor vi mindes de faldne fra 1. og 2. verdenskrig. Fra det tyske mindretal i tysk tjeneste. Så hvordan er det her sted opbygget? Ja, vi har bronzeplader. En bronzeplade fra hvert krigsår. For 1. verdenskrig, der er der kun årstallene, og for 2. verdenskrig, der er der så de navne på de personer, der faldt i de pågældende år. Vil det sige, at de kæmpede for Hitler? Ja, de kæmpede for Hitler, og de var jo danske statsborgere, og fordi de var danske statsborgere, så kom de jo til Waffen-SS, hvilket kan man sige ud fra synspunkt i dag, ikke gør det bedre, fordi Waffen-SS selvfølgelig er dem, der har begået krigsforbrydelser i massiv stil, især på Østfronten. Altså, der var rigtig mange, der meldte sig i det nazistiske parti i 1930. Hvad er egentlig forklaringen på, at det tyske mindretal blev så relativt set nazificeret? Jeg tror, en af forklaringerne var jo, at man følte sig som taber efter 1920. Og her havde man så mulighed på at være med på en side, som man så som en sejrende side, en ny side, en moderne side. Altså, jeg tror, det er svært at forstå i dag, men nazismen var jo det moderne tilbud dengang. Det nye, det var her alt det spændende skete, syntes befolkningen, synes de unge mennesker også.
Så vil du mene, at man i det tyske mindretal i dag altså for alvor har fået taget det selvopgør med en mørk fortid? Et opgør blev først taget her i 2012, hvor vi besluttede os for at omdøbe det her sted. Da det blev grundlagt i 1962, der fik det navnet Ehrenhain, altså æreslund. Det synes vi efterhånden, det ikke længere var det rigtige at gøre. Det var bestemt ikke nogen ære at kæmpe på tysk side i 2. verdenskrig. Og derfor valgte vi at omdøbe stedet til Gedenkstätte, mindested. Som du kan se, har vi jo fjernet nogle navne, blandt andet her. Og det har vi gjort, når der forelå beviser på, at de her personer har begået krigsforbrydelser. Der er noget, der alligevel slår mig lidt, hvor relativt få navne der er, som har været bevisligt krigsforbrydere. Ja, og det er jo netop i det der beviseligt. Der er ingen tvivl om, at der er langt flere, der har begået krigsforbrydelser. Men vi ved det jo ikke. Og det eneste alternativ, kan man sige, det vil være, og det er der også nogen, der synes, det er at fjerne alle navnene. Men vi overvejer faktisk, om vi skal stoppe med at fjerne navne. Fordi hvis vi vil fortælle den historie om de her personer, så skal navnene jo være der. Så kan vi fortælle ikke kun historien om 2. verdenskrig og det tyske mindretal, men også om, hvordan vi i det tyske mindretal efter 2. verdenskrig i forskellige perioder har håndteret historien. Moin. Moin. I har lige rejst jer op. Ja. Det er godt, Knejde. Det er godt. Knejde. I dag skulle jo have bog. Bonin. Det har du hørt. Ja, det er klart, jo. Det har du ikke, Flemming. Ved du skal? Du skal skamme dig. Ja. Ned i krog, det er ned, du. Du skal i skamkrog. Nej, krog. I krog. Ned med det. Ja, nå, jeg kan se og så holder man en snut. Sådan. Så stiger du der lidt og tænker. Ja. Du har bundet en bog fint, det må jeg se. Ja, det har jeg jo. Men jeg kan jo se, det stiger jo ikke foran nogen, hvad det er for en bog. Så til næste gang, så stiger det foran her, min første 1000 år og sønderjysk. Flemming, kom herhen igen. Sådan, tak. Slem knejt, du. I skal have 3 nye ord, og det første ord, som I skal lære og kende, det er... Bajs. Bajs. Det andre ord, det er... Bælte. Og det 3 ord, det er... Kommod. Kommod. Prøv en gang at se, om I i bog kan finde de 3 ord der. Bare hør efter, hvad jeg siger. Faktisk så er det et galt berømt ord, et ord, vi alle sammen bruger i Sønderjylland, som er møgn. Det var det, jeg så, der kom ind af dør, og det ser jeg nægge. Møgn, det betyder goddag, det betyder farvel, det betyder hej. Helt nede, syd for her, i Hamburg og op nord, der siger de faktisk også møgn. Bajs, er det nogen af jer, der ved, hvad det er? Bukser? Nej. Baby. Baby, det er fuldstændig rigtigt. Er det rigtigt? Bajs. Nej. Det er fuldstændig rigtigt. Og nummer 2, bælte. Bælte. Billede? Et billede. Nej, Det er selvfølgelig. rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja. Så det er baby og billede og kommode. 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 Bælte af bajs, steo, kommode. Bælte af bajs, steo. Vent lige lidt. Vent lige lidt. Kette! Nej, farmtejt. Du vågner foran, har du nu pisse i bags igen? Kette for satan. Ind med dig for nyende bagsår. Tumperknejt. Ej. Hej. Bælte af bajs, steo, kommode. Godt. Og når I nu er rigtig dygtige en gang, så ved I godt, når jeg siger, at du var en grumme kalven, til du kan pikke lige ned, når jeg skal se, så vind den stede om skævde. Det vil I snart kunne snakke, hvis I kan hele den bog der. Så siger jeg tak for i dag. Tak for i dag. Ja. Det var så lidt. Lige måde. Ja. Opfør I ordentligt derude. Moin. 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 Nå, Tom, nu skal vi jo tilbage og
spille med på landsholdet i basketball. Det er ret sejt. Jeg har aldrig været på et landshold før. Det har jeg heller ikke. Men inden da skal vi faktisk lige på en rejse tilbage i historien. Jeg har tænkt mig, at vi skal forbi en lille by, der hedder Toftlund. Ja. Første verdenskrig var Danmark jo ikke med i. Men det var Sønderjylland jo, fordi Sønderjylland var en del af Tyskland på det tidspunkt. Så sønderjyderne, de kæmpede for den tyske kejser. Og det blev meget, meget blodigt for dem. De havde et enormt stort tab. Og den smerte, den går igennem hele regionen. I hver eneste by kan man mærke den. Goddag, goddag. Goddag. Tom. Hej, Flemming. Karl Erik. Hej, Karl Erik. Hej, Karl Erik. Flemming. Værsgo og kom ind og se vores genforeningssten. Jo, tak. Til minde om det sindelag, som trofast vogtede Danmarks sag. I har været ude og finde faktisk alle, der var med i krigen? Eller ikke alle, men alle mange dem, vi vi kunne. kunne finde. 488. 488 ud af hvor mange indbyggere? Ja, det var 1700 i sognet. Så 488 ud af 1700? 1700, ja. Hvor mange af dem omkom i krigen? I bogen har vi nævnt 188. 188. Det er jo helt forrygt. Hvis sådan i mit hoved så kommer vi jo sådan op omkring over 10%. Hver 14. dag var der en, der faldt i byen. Igen 4 år. 10% af den danske befolkning Ja. ville være 0,5 million. Ja. Det er jo ikke til at forstå. Det er ikke til at forstå. Absurd højt tabstal. Ja. Spændende. Meget spændende, det er. Ja, det er det. Altså virkelig meget voldsomt. Ja. Toftlund bestod af meget få huse lige efter krigen i 1864. Bismarck udpegede landsbyen som preussisk center for administration i Nordslesvig. Byen voksede voldsomt med jernbane, landmålerkontor, skole og embedsmandsboliger. Systemet arbejdede bevidst med en fortyskning af kulturen, som man stadig kan se i arkitekturen, der skiller sig ud fra den danske byggestil. Efter genforeningen gik det den anden vej. Huset her viser, hvordan man lidt efter lidt fjernede pryd og pynt fra den tyske stil, alene for at få huset til at fremstå mere dansk. Under 1. verdenskrig oplevede alle familier i Toftlund krigen på nærmeste hold. Rigmanden i huset her gik fallit og måtte flytte fra sin flotte villa, og urmagerparret, der boede her, mistede begge deres sønner. Der var jo mange, der vendte hjem efter krigen, og mange var psykisk skadede. Men der var jo ingen behandling for dem. I huset her, der boede en læge, der hed Dr. Lausgaard. Og han var sådan kendt i de der krigsdeltagerkredse, fordi han var en meget hård læge. En af de forfærdelige skæbner, vi har læst om, han hed Karl Heinrich Scheel. En høj, kraftig mand med kone, 4 børn, og han var landarbejder. Han kom til Vestfronten, og han blev meget hurtigt i et af de allerførste slag i 1914. Der blev han såret, og han kom i en skyttegrav, hvor det hele væltede sammen om ham, så han blev levende begravet i skyttegraven. Så kom han på rekreation, og så skønnede man, at nu kunne han godt komme tilbage til fronten. Og det gentog sig. Og han sagde selv, at han var blevet begravet, levende begravet 3 gange i skyttegraven. Hvad er jeres vurdering af? Var det det kan godt. Det er ikke usandsynligt. Det var mange, de havde jo gravet sig ned, og når så kom en bombernedslag lige ved siden af, så kunne det sagtens ske, og det er det flere beretninger om. Og da han kom hjem fra krigen der var han et rystende vrag. Og konen kunne overhovedet ikke genkende den høje, friske mand, hun havde sendt afsted. Han kunne ikke sove om natten, og han får sammen med den mindste lyd. Og nogle gange han kunne smadre hele inventaret i huset. Han slog konen, han slog børnene. Og Dr. Lausgaard, han tænkte, det var jo nok irriterende med alle de der krigstraumer hele tiden. Og han sagde, tag dig dog sammen, mand. Og han udstedte så nogle recepter. Han udskrev bordvand og kalktabletter. Og så sad man i invalidnævn. Det var så dem, der tog sig af alle de der ting og betalte dem. Der sad man jo og undrede sig over, hvad i verden er det, han ordinerer det for. Og så svarer han sådan et rigtig hoventbrev. Jamen altså, det hjælper jo ikke noget. Det er jo bare for, at jeg kan få fred. Og så sagde man i invalidnævn, ikke kan tale om, altså, hvis det kan hjælpe noget, så er det i orden. Men ellers skal du ikke udskrive det til dine patienter.
dengang havde man jo ikke posttraumatisk stress og alle de her begreber, men havde man andre begreber, som man brugte? Ja, der står i de papirer, vi har set ude på i Invalider på Rigsarkivet, der står der, at det er krigshysteri. Så det var simpelthen et spørgsmål om at komme hjem fra krigen, og så tage sig sammen og komme tilbage til sin dagligdag igen? Og lade være med at snakke om det. Glem det. Ja. Der er mange måder, den her krig trækker spor. Ja, det er der. Den trækker mange spor. Ich nehme Flemming. Nej, den ved jeg auch. Okay, snak. Alles klar. Slår jeg mig, så? Den er nemlig Flemming. Sådan, mand. Kom, Tom. Spil. Så, nu vinder vi, Flemming. Nu skal du bare se. Så jeg tager mig alt det, der kommer her? Ja. Nå, Flemming. Er vi der? Ja. Kom nu. Nu skal vi vinde den her kamp. Vi skal vinde fuld fokus, ikke? Okay. Fik I så point, det gjorde de ikke, vel? Så, har du, Tom? Hej! Så fik vi et point. Nej! Hvor det går den i armen? Det vender man sig til. Vender man sig til? Ja. Jeg ved sgu ikke med Tom. Bare slå til mig. Det er jo en ynk, det her. Nej, man gør det med. Okay, jeg skal nok tage mig sammen. Den her gang misser jeg ikke. Det er helt sikkert. Godt. Den har du. Ja. Det var godt. Tak for tålmodigheden. Tak for tålmodigheden. Det var så fint. Det var hyggeligt. Individuelt mellem jer to, så vil jeg nok vurdere, at Tom er den bedre spiller. Men som holdspiller, der vinder vi jo. Det er jo det tæller. Det er jo fordi Tom er forfatter. Han bare arbejder alene. Han bare kører alene. Kom bare igen. Ja, det er helt sikkert. Vi er forælder på Sønderborg, så er jeg til, kan jeg lige komme her forbi. Og held og lykke til VM, ikke? Ja, det gør vi. Det var sjovt.